Kære æs du, fødeland, er Sten Stensen blikker. Kære æst du, fødeland, sødt af dit navn. Til dig står dine sønders stærke længsel. Med lønnelig magt vi drages til din favn. Hvert andet land mod dig er kun et fængsel. Kun der er våren i sin fulde pragt. Kun der i al sin øne sommeren smiler. Og skøn er selve vinterens hvide dragt, når den på vore egne hviler. Ja, skøn er fjellet med sin top af is, skøn er den dal, som fossens bølge væder. Den gule ørken er et paradis, når den har skuet barnets første glæder. Min fødestavn er lyngens brune land, min barndoms sol har smilt på mørkenhede min spæde fod har trådt den gule sand. Blandt sorte høje bor min ungdomsklæde. Skøn er for mig den blomsterløse vang. Min brune hede er en edens have. Der hvile også mine ben engang, blandt mine fædres lyngbegråde grave.